Lige nu der gør jeg på 6. semester, og jeg er i praktik hos Amstrew, som har lejet nogle lokaler her på TrueMax. Amstrew de laver mobilspil, og jeg er art director hos dem. Det vil sige, at jeg står for teksturering, står for alt det visuelle på produktionen. Og det betyder også, at jeg skal vejlede de andre på holdet. Altså TrueMax hjælper en utrolig meget med at få en praktikplads, når det kommer til det. Du er stort set garanteret en praktikplads. Hvis du ikke selv kan finde en, så finder TrueMax en til dig. Så det er ikke en bekymring. Der er stor forskel på at være i praktik og sidde som studerende i et klasselokale, fordi at du får et indblik i en arbejdsplads ude i det virkelige liv. Og får et andet synspunkt på det, som du ellers ikke ville have fået. Det bedste i uddannelsen, det er helt sikkert friheden, du har. Både i forhold til de projekter, du bliver tildelt, og hvor meget indflydelse du har på din egen uddannelse. I stedet for at lærerne siger, at du skal gøre det her, så er det der mere som en guide, men hvilket også betyder, at vi afhænger meget af hinanden på TrueMax, afhænger af de andre elever. TrueMax er meget åbent, og der bliver lagt meget vægt på det sociale imellem alle klasserne, alle de forskellige trin. Folk sidder og spiser frokost sammen, og der er frit adgang til at gå ind i alle klasserne, og alle snakker generelt godt med hinanden. Min drøm er at komme ind for spilbranchen, og indtil videre har TrueMax hjulpet mig utrolig meget på det punkt, ved både at lære programmerne at kende og workflowet. Ja. Jeg er ikke så god med ord. Ej, det er okay. Det er derfor, jeg er art director.